Rasmus og velkommen til Cola Gamers. I dag vil vi spille lidt Minecraft igen. Det her, det er episode 2, men nu vil jeg vi har glemt at sige, hvad vores verden hed. Den hedder YouTube. Fordi at vi gad ikke til det. Vi vil bare kalde den YouTube, fordi at den skal ligge på YouTube. Nå, godt og klar. Ja. Join. Var jeg bare en gæst? Ja. Ja. Glemte vi at putte dine ting i chesten, eller? Nej, jeg tror jeg nåede. Nej, du glemte at putte den der i. Især din... Vi har et billede af, hvor du har din på. Jeg er helt sikker på, at jeg lå det hele i. Okay, skal vi kigge? Nej, jeg tror, jeg glemte det. Ja, det tænkte jeg nok. På grund af, så har du mistet dit Iron Sword, og prøv at kigge. Det ligger der ikke. Men vær glad for, at jeg har den der. Nå, det er lige meget. Jeg skal skifte skin igen. Ja. Jeg tror altså, vi skal til at gøre klart hver video. Nå, men husk at sige det til os venner. Vi vil rigtig gerne have flere. Seere og vi Hele svineriet. Ja, vi vil have nogle flere svin at slagte. Er det ikke det, man mener, når man siger hele svineriet? Nej. Nå, jo. I kommer ikke nok til at ikke høre mig lige nu, fordi jeg skal lige hen og drikke noget cola. Det er derfor, vi hedder Cola Gamers. På grund af, at vi elsker at drikke noget af cola. Så mig lige min cola-glas. Og så er jeg tilbage igen. Men vi vil rigtig gerne have nogle subs, så vil I være søde. Klik på den der subs-knap. Og så kan I se mere fra os. Hvis vi kan komme op på mindst 10 like i dag, så kan vi jo... Så udkommer der cirka 2 videoer mere. Men vi siger ikke hvornår, fordi at mig og min ven Frederik, vi er ikke så meget sammen mere.